grunden til, at vi ikke anvender adgangen via armhulen, når vi lægger implantater ind, det er, at det er en adgang, som giver et væsentligt dårligere overblik over det rum, man skal skabe for at putte implantatet ind. Vi lægger meget vægt på, at den form, der bliver på brystet bagefter, bliver så optimal som overhovedet muligt. Især lægger vi meget vægt på, at man får en meget pæn kavalergang, at den bliver relativt smal. Hvis man bruger adgangen i armhulen, så har man ikke mulighed for at løsne brystmusklen på samme måde, som man kan, hvis man bruger den adgang nedenunder. Og derfor er der en væsentlig større risiko for at få en dårligere placering af implantatet. Der er en anden årsag, og det er, at man, hvis man senere hen i livet får brystkræft, så er det vigtigt, at man kan bruge en teknik, hvor man kan finde frem til lymfeknuder med eventuel spredning fra brystkræften op i armhulen. Og det kan ar i armhulen forhindre. Den sidste grund, det er, at det øjeblik, man får lagt et implantat ind, så skal man være klar over, at det ikke er sidste gang, man bliver opereret. Fordi på et eller andet tidspunkt skal implantaterne skiftes. Der skal måske rettes op. Der er måske et implantat, der er gået i stykker. Der er måske kommet kapseldannelse. Og alle de her situationer, de vil kræve, at man laver en adgang nedenunder brystet. Og så har man lige pludselig fået både ar nedenunder brystet og op i armhulen. Så derfor giver det meget bedre mening at bruge en adgang nedenunder brystet.